I dag skal det handle om helhedsvurdering af fødevarer. Jeg tror, at de fleste kender situationen. Man står nede i supermarkedet eller hos fiskehandleren og skal vælge fisk. Fordi fisk smager godt, og fisk er godt for hjertet og dermed godt for vores helbred. Samtidig har vi også hørt, at fisk kan indeholde nogle skadelige stoffer. For eksempel nogle stoffer, der giver leverskader og dermed være skadelige for vores helbred. Hvad skal, og det er jo noget af et dilemma for forbrugeren. For, hvordan skal man forholde sig til en fødevare, på den ene måde er godt for hjertet, på den anden side er skadeligt for leveren. Jeg vil gerne præsentere jer for en ny metode, hvorpå man kan afgøre, om den pågældende fødevare giver en sundhedsgevinst eller ej. Denne metode kaldes en helhedsvurdering af fødevare eller en risk-benefit-vurdering. Jeg vil også give et eksempel med fisk hvorpå for at vise og se, om man kan afgøre, om det giver en sundhedsmæssig gevinst af at spise fisk. Og det kan jeg godt afsløre, at det gør det. Når jeg sidder derhjemme og kigger i avisen, så kan jeg den ene dag, så kan jeg læse om en fødevare, at den er rigtig sund og rigtig god, og at den måske endda bliver udnævnt til at være en superfood. Den næste dag kan jeg læse om fødevaren, at den måske er usund, og man slet ikke bør spise den. Hvordan skal man forholde sig til det her? Jeg tror, at sådan en helhedsvurdering af fødevarer det kan være med til at skabe klarhed omkring det her. Jeg vil gerne, som sagt gerne give jer et eksempel på, hvordan man udfører sådan en helhedsvurdering af fødevare. Og jeg synes, det er oplagt at fortsætte med fisk. I det her tilfælde fed fisk. Og fed fisk, det er sådan fætter her, som vi kan se på billedet. Fed fisk kan være laks, det kan være sild, det kan være makrel, eller det kan være øret. Fed fisk, øh Fed fisk indeholder ca. 2-10% fisk, det som vi har valgt at definere det. Et af de første og allervigtigste trin i en helhedsvurdering, det er ligesom at finde ud af, hvad er det, man vil undersøge og stille det rigtige spørgsmål. I det her tilfælde, så kan man sige, det overordnede spørgsmål er her, hvad er den sundhedsmæssige gevinst ved at spise fed fisk? Men det er ikke rigtig præcis nok, fordi hvad er mere fed fisk? Jeg har udspecificeret det nærmere og sagt, hvad er den sundhedsmæssige gevinst ved at spise ekstra 300 gram fed fisk om ugen? Stadig kan man sige, at det ikke helt præcist nok, fordi hvem er det, der skal spise det her? Jeg har valgt her at sige, at det er den danske befolkning, vi vil lave det her eksempel for. Jeg kunne også have valgt grupper af befolkningen, for eksempel børn, kvinder eller for eksempel gravide. Når vi nu er kommet igennem de første trin i sådan en helhedsvurdering, så lad os gå over og fokusere på den fede fisk. For den fede fisk indeholder en række af gavnlige og skadelige stoffer. De gavnlige stoffer, det kan være omega-3 fedtsyre, det kan være en fordeling af næringsstoffer, det kan være D-vitamin eller, eller, forskellige mineraler. De skadelige stoffer, det kan være tungmetaller som kviksøl, eller det kan være dioxiner, PCB osv. De sidste her skadelige stoffer, det er ikke nogle stoffer, som dannes i fisken, men det er jo stoffer, som kommer udefra som en kemisk forurening. Når vi spiser de her fisk, så udsættes vi altså for en kombination af disse både skadelige og gavnlige stoffer. Og disse stoffer, de fremmer eller hæmmer nogle effekter eller nogle sygdomme. For at finde frem til, hvilke effekter og sygdomme der er, så kan man slå op i bøger, artikler, i den videnskabelige litteratur og finde ud af, hvad det for effekter og sygdomme, det her for. Og det har jeg vist her. Her har jeg listet de gavnlige effekter og de skadelige effekter. Så vi kan se, at de gavnlige stoffer, som jeg nævnte før, de kan forårsage en mindre forekomst af hjertesygdom, en mindre forekomst af slagtilfælde, og det kan også forekomme en øget intelligenskoefficient, det vil sige en øget IQ. Med hensyn til de skadelige stoffer, så, for, så forvolder de også en række skadelige effekter. Og her ser vi faktisk en nedgang i IQ. Og vi ser også en, øget, en øgning i forekomsten af leverskader. Det her det står nu stillet op mod hinanden, men det er jo stadig for tidligt, for man kan ikke rigtig sammenligne det her endnu. For hvordan sammenligner man en øh, nedsat risiko med at få en hjertesygdom mod en øget risiko for at få en leverskade? Derfor vil jeg blive nødt til at lave de her effekter, sygdommen, om til en slags fælles mønt, eller en fælles valuta, om man vil. Den fælles mønt i det her tilfælde, det er antal livsår. Det vil sige antal vundne og tabte livsår. Hver af disse sygdomseffekter kan vi altså udregne, omregne til en fælles mønt, som er nogle vundne eller tabte livsår. Jeg for eksempel viste det for leverskader her. Så kan man se, at det, der også påvirker det, når vi skal finde ud af med leverskader, hvor mange livsår man taber og vinder, det er en række faktorer det er faktorer som, hvor mange rammes der af det her. Er det noget, som kun rammer få, eller er det rammer det halvdelen af den danske befolkning? Så er noget med alvorlighed af det her. Er det noget som alvorlighed eller forkølelse, eller vi oversnakker med noget alvorligt som kræft? Så kan vi også sige, hvad er varigheden af det her? Er det noget, der varer to-tre uger, og så er det overstået? Eller er der tale om en kronisk sygdom, som man må blive nødt til at leve med resten af sit liv? Til sidst, og ikke mindst, er der, hvis den her effekt, den forårsager en for tidlig død, og man derved mister et vist antal livsår. For leverskader her, så kan vi sige, at det bevirker et antal tabte livsår. Hvis vi har taget en af de andre effekter, f.eks. nedsat risiko for at få vil det betyde øh, flere vundne livsår. De her effekter, dem balancerer man nu over, på hinanden, over for hinanden og kan sammenligne på en kvantitativ måde. Jeg kan faktisk illustrere det på den her måde hvor vi ser det her med vægten. Og her kan man faktisk se, at der er flere vundne livsår end tabte livsår. Det vil faktisk sige, at der er en sundhedsmæssig gevinst ved at spise mere fisk. Fed fisk. Størrelsen af de her kasser, det er jo, jo konstrueret eksempel, så derfor matcher det ikke helt rigtigt, hvad man ser i virkeligheden, men det er ret tæt på. Konklusionen på mit eksempel, det var derfor, at øh, det er, der er en sundhedsmæssig gevinst ved at spise ekstra 300 gram fed fisk om ugen. Og jeg nævner, nævner specifikt 300 gram, fordi hvis vi havde taget 600 gram fed fisk om ugen, så kan det være, at vi ikke havde fået samme resultat. Så kan det være, at risikoen var bedre så stor, at resultatet havde været helt anderledes. Omvendt kan man også sige, at hvis jeg havde valgt en anden gruppe, i stedet for den hele den danske befolkning, havde valgt, valgt gravide kvinder, så havde resultatet nok også været et andet. Det her, det var bare et eksempel. Der findes mange af den her slags eksempler, og dem vil jeg, nå, jeg vil vise nogle af dem lidt senere. Hvornår kan man så bruge sådan en helhedsvurdering af fødevarer? Altså det, man kan bruge den til, det, det er ved ernæringsmæssig anbefaling. En ernæringsmæssig anbefaling, det kan for eksempel være, hvis man vil gå ud og sige til befolkningen, at de skal spise 600 gram frugt og grønt om dagen. Før man gør det, så kan man have en god idé at gå ud og undersøge, om det giver en sundhedsmæssig gevinst, og spise 600 gram frugt og grønt om dagen. Det, man også kan bruge det til, det er ved berigelse af fødevarer. Hvis vi nu vil vælge at tilsætte D-vitamin til brød, så kan man faktisk ved at bruge en helhedsvurdering regne ret præcist ud, hvor stor mængde D-vitamin man skal tilsætte til brød, før det har den optimale sundhedsmæssige gevinst. Og det kan man også udregne for forskellige befolkningsgrupper. Så er der de politiske overvejelser. Man kan sige, at hvis en politiker ønsker at påvirke befolkningens sundhedstilstand, så har politikeren forskellige redskaber. Et af de redskaber, det kan være at sætte skat på nogle bestemte fødevaregrupper. Hvis politikeren vælger at sætte skat på f.eks. mættet fedt, så vil det være en god idé, inden man går ud og gør det her, at undersøge, for eksempel ved hjælp af en helhedsvurdering, om det giver en sundhedsmæssig gevinst af at spise en kost med mindre mættet fedt. Hvem er det, så det gavner? Altså, man siger, i bund og grund, så gavner den her helhedsvurdering. Det gavner forbrugeren. Det vil sige, at det gavner dig, og det gavner mig. I første omgang, så er helhedsvurderingen her af fødevare, den er jo ikke beregnet til forbrugerne. Det er et redskab for fødevaremyndigheder og for politikere, for det er dem, der skal rådgive os forbrugere om, hvad der er sundt og hvad der ikke er sundt. Jeg har her også skrevet fødevareproducenter, at de også kan have brug for det, hvis fødevareproducenter vil gå ud og markedsføre en ny fødevare, så kan det være en rigtig god idé, inden man sælger det på markedet at have vurderet det, for eksempel ved hjælp af en helhedsvurdering, om der er en sundhedsmæssig gevinst eller ej. Som sagt, så vil jeg give nogle eksempler på fødevare, hvor man kan tale om, at der er både fordele og ulemper. Det første eksempel, jeg vil tage fat i, det er de her flotte røde æbler. Men I æbler, ved vi alle sammen, at det er en sundhedsmæssig gevinst for os at spise æbler. Det har vi undersøgt mange steder, og det ved vi ret bestemt. Men samtidig kan æbler også indeholde rester af pesticider. Og selv små rester af pesticider, de er i stand til at skade vores helbred. Det vil sige, at vi har de her to ting over for hinanden. Jeg vil nu godt afsløre, at vi har altså allerede kørt det her eksempel igennem, og det viser sig, at der er en klar sundhedsmæssig gevinst ved at spise æbler. Og især danske æbler, som indeholder færre rester af pesticider. Andet eksempel, det er modermælk. Modermælk, det ved vi, det er essentielt for barnets udvikling. Men samtidig kan modermælk også indeholde nogle miljøfremmede stoffer, som kan være skadelige for barnet. Og der er igen en måde, hvor man kan opveje fordele og ulemper her. Billedet hernede, det viser, at tang, tang, indeholder, tang er blevet populært de senere år. Tang indeholder mange af de gode stoffer, som der også findes i fisk. Men tang kan også indeholde forureninger, og kan fra naturens side have et højt indhold af mineraler, som kan være skadelige for vores helbred. Derfor vil det være en oplagt idé at, benytte tang i sådan en helhedsvurdering og undersøge, om, hvad det sundhedsmæssige gevinst er. Så har jeg skrevet bestråling. Bestråling, det er jo ikke en fødevare, men bestråling, det kan man sige, det er en fødevareproces. Og det kan man også, og der kan man også lave en helhedsvurdering på sådan en fødevareproces. For bestråling, det er jo godt, fordi det på den måde det slår nogle skadevoldende mikroorganismer ihjel, som kunne være skadelige for vores helbred. Omvendt, eller som ja, er kun skadet for helbred, omvendt kan det også øh, bestrålingen forårsage nogle kemiske ændringer i fødevaren, som kan være skadelige. Og de her to ting, dem vil vi gerne opveje mod hinanden. Så har jeg skrevet sødestoffer. Sødestoffer har den fordel, at når man kommer de i produkt, så bliver der færre kalorier. Og det er jo godt. Omvendt kan man sige, så kan gå ind og påvirke noget i vores krop, som er Så her er der også et eksempel på to ting, hvor, eller en fordel og ulempe, som man faktisk med fordel kan sammenligne. Hvad behøver vi så for sådan en helhedsvurdering? Det vi behøver, det var det, jeg nævnte i starten, vi behøver en konkret problemstilling, og vi så vide, hvad er, vi skal undersøge. Og det, det betyder, at vi skal vide, hvad den pågældende fødevare er. Vi skal vide, hvor meget der spises af den, hvor meget man er interesseret i at spise af den. Og så skal vi indholde, hvem er det, der skal spise det. Så har vi brug for masser af data. Og det er blandt andet indtagsdata. Det er noget, hvor meget spiser vi den her pågældende fødevare. Hvem er det, der spiser det? Så har vi brug for data, hvis der er lavet forsøg med de her, den her fødevare. Det kan enten være for dyre forsøg, eller for kliniske forsøg. Så har vi også brug for de data og der er mange andre typer af fødevare, kemi data, som vi har brug for. Til at bearbejde alle de her data, så har vi brug for noget ekspert, ekspertviden. Og det ekspertviden, der er, det er jo blandt sådan noget som øh, toksikologi, læring om giftstoffer, det er ernæring, det er fødevarekemi, mikrobiologi og matematisk modellering. Så der er sådan en bred række af kompetencer, der er brug for. Det man faktisk også kan gøre her, det er, at man kan inddrage samfundsøkonomiske forhold, og man kan også inddrage miljøeffekter. Det vil gøre modellen meget mere kompleks og lidt vanskeligere at håndtere, men samtidig giver det rigtig mange spændende nye perspektiver for, hvad man kan bruge sin helhedsvurdering til. Og så kan man for alvor begynde at tale om en helhedsvurdering. Jeg har vist her, hvordan det er muligt at lave en helhedsvurdering af en fødevare. Jeg brugte fisk som eksempel, hvor vi så, at der faktisk var en sundhedsmæssig gevinst at spise mere fed fisk, og det var 300 gram fed fisk om ugen. Øh, helhedsvurdering, det er, jo, det er jo ikke et nyt ord. Det ord har man hørt før, og det er heller ikke det, man kan sige. At det er måden, vi gør det på, der er ny. Tidligere har man betragtet risikoen af fødevare for sig, og fordelen ved fødevare for sig. Det vi nu vil gøre, det er, at vi vil tage de to ting og integrere dem sammenholdt mod hinanden, og derved få sådan en helhedsvurdering. Og det er nyt. Man kan faktisk tale her om, der er lidt tale om et paradigmeskift inden for vurdering af fødevare. Samtidig er den her metode den er også brugbar, for de data, vi skal bruge til at lave det her, dem har vi, eller for de fleste tilfælde eksisterer de allerede. Og de redskaber, vi skal bruge til at bearbejde de resultater og data, dem har vi også allerede ved hånden. Altså i sådan et mediebillede, der er masser af modsatrettet informationer om fødevares sundhed eller ej. Jeg tror, at man ved at benytte de her helhedsvurdering af fødevarer, kan skabe klarhed over, hvad der er sundt og hvad der ikke er sundt. Og dermed vil sådan noget være til gavn for os alle. Tak.